væk med dem. Hej allesammen, velkommen til De Mig Versinger, og her er vi tilbage med endnu en Pontus-episode. Jeg har slået Optifine på, det er derfor, der er sådan noget i stod, eller en Open GL Error eller sådan noget, og det ser så knaldhamrende flot ud med Optifine på. Prøv at se, jeg er godt i gang med at smelte, eller hvad skal man sige, bage en masse ting, og prøv at se, jeg har fyldt ovnene op med fisk, kartofler og fisk igen. Prøv lige at se her, de kører på livet løs. Det er ikke, fordi det er det mest effektive. Der findes måder, hvorpå man kan gøre det meget mere effektivt. Det vil være meget hurtigere. Men jeg har fået lavet en lille smule, så jeg faktisk godt kan åbne de her ovne herinde. Og jeg havde oprindeligt tænkt mig, at jeg måske skulle lave det fuldstændig om, og så lave sådan noget med minecarts, der kørte, sådan så det var sådan lidt mere eller mindre fuldautomatisk. Men jeg var lidt bange for, at det ville blive et... Eller da jeg prøvede at bygge det, var det meget svært for mig at få det til at få plads til det og alt sådan noget. Men der er sket en hel masse ting i den her episode. Eller siden sidst er det nok mere nærmere. Og det er super spændende for mig at vise det frem. Jeg kan godt fortælle jer, at jeg fik jo en trident i sidste episode. Og den snakkede vi om, skulle på auktionshus. Så lad os lige gå hen til auktionshuset, som jeg har bygget sammen med Torten. Og til allersidst i videoen, hvis I har set mig bygge det sammen med Torten ind på hans kanal, så kommer der et klip med det, men det første allersidst i videoen. Så til først og fremmest, så skal vi altså lige hen og kigge på auktionshuset. Men prøv lige at se her, det var her min trident, den var placeret lige der. Okay, den havde så ikke kommet tilbage, fyr. Men det var her min trident var placeret, og det var hernede, at budbogen var, hvor folk skriver deres bud. Og prøv lige at se her, startprisen var 30 diamanter. Og prøv at se her, Anders byder 32, Bimse byder 40, Mr. Revis byder 42, og Anders byder 50. Og så byder Bimse 55 dagen inden, eller 12 timer inden afslutningen af, men en halv time, lidt over en halv time, 37 minutter inden livestream, eller ikke livestream, inden auktionen slutter, byder Anders simpelthen lige 58 diamanter. Det er altså ikke dårligt, vil jeg sige, at vi får ud af sådan en omgang et trident der. Lækkert, lækkert, lækkert. 58 diamanter. Jeg siger jer, jeg er ved at være godt fyldt op på diamanter. Prøv at se der, hvor mange diamanter jeg har lige her. Og jeg ved slet ikke, om jeg har nogen... Har jeg nogen inde i redskabskassen her? Jeg skal lige se. Nope, der er ikke nogen. Men det betyder faktisk også, at jeg skal lige rundt og så se, om der måske er noget. Prøv at se en prank, de har fået lavet på, hvad hedder han... Han sidder og skider musling på Mumi, fordi det lignede toilet, eller vi kommer til at nævne, at det lignede toilet. Jeg skal ind og se, er der flere, så er der skud, så igen. Jeg skal se, er der kommet nye, der er ikke kommet nye, nu må de der drenge altså snart, ellers så der må være nogen, der kan konkurrere med dem, hvis det er. Og var der noget herhen, jeg kunne godt finde på at købe, men jeg har ikke nogen emeralds, men jeg kunne ellers godt finde på at købe sådan en turtle hjelm der. Jeg vil faktisk også emerald. What? Hvorfor skal man have emerald for det hele? Okay, jeg kunne ellers godt have fundet på at købe sådan en turtlehjelm der. Jeg hører det. Jeg skal lige se. Plus to armer. Plus to armer. Toughness plus tre armer. Kan man enchant en turtlehjelm? Det kunne jeg faktisk godt tænke mig at finde ud af, om man kan putte respiration på og mending og alt sådan noget. Det kunne faktisk være meget lækkert, men lad os også lige gå hen og så hurtigt se, om der er nogen, der har købt noget nyt Soul Sand. Jeg har lavet lidt om på det her, at designmæssigt... Har jeg sat sådan, så der ikke er helt fyldt op. Folk skulle nødigt tro, at hallo, der er masser af Soul Sand. Hvorfor er priserne sådan? Det der. Øj, der er blevet købt en enkelt Soul Sand. Det er super godt, det der. Det er super godt. Og jeg tror faktisk lidt, jeg har på fornemmelsen, hvem det er, der har købt den ene Soul Sand. Så hvis vi lige... Jeg kan lige prøve at vise. Jeg kan ikke engang komme derop. Jeg tror, der er nogen, der har bygget noget her. Og det var nok ikke meningen, det skulle blive stående. Jeg tror, det er dem, der har lavet det her, der brugte en Soul Sand. Der er altså en. Jeg ved ikke, om man må... jeg håber, man viser noget her på stream, mand. Eller nej, video. Jeg ved ikke, om jeg må vise noget på video. Nej. Nej, han sidder lige oven i muslingen. Ej, det er sgu en meget sjov prank. Men derudover, så er der sådan set det, at jeg havde tænkt mig, at vi skulle bygge noget mere på undervandsbasen i dag. Jeg har nogle rum, som jeg godt kunne tænke mig. Jeg har et soverum, jeg godt kunne tænke mig at få bygget. Jeg har også et rum til at... lave potions. Jeg også godt kunne tænke mig sådan, så jeg har et sted, hvor der er alle mine potions er samlet. Men før det er, at jeg går i gang med det, så skal vi lige have dagens super subscriber. Og
jeg har valgt en helt speciel person. For et par uger siden, der var jeg i Sommerland Sjælland med det, der hedder Make a Wish Danmark. Der mødte jeg en super sej fyr, der hedder Birk, og han fik opfyldt et ønske. Og hans ønske var at komme til Disneyland, og jeg fik at vide, at jeg skulle gå ud blandt publikum, finde Birk, og så sige til ham, tillykke Birk, du er super sej. For det var han, og det er han. Seriøst, Birk han var faktisk super hyggelig at være sammen med. Han har også en YouTube-kanal. Der er link der til ham nede i beskrivelsen, hvis I kunne tænke jer. Men han fortalte mig, jeg spurgte om han ville have en fisk herinde, og han sagde ja. Og så spurgte han, skal han hedde Birk? Så sagde han, nej, skal han faktisk hedde Biriti, for det er det, han kalder sig inde på YouTube. Så du får, Birk, en fisk, der hedder Biriti. Og tusind tak, Birk, og det var super hyggeligt at møde dig, og tusind tak for en super hyggelig dag. Lad os komme ind i akvariet her og placere den. Sådan der. Jeg har overvejet, om jeg måske skulle finde en bedre måde at kunne placere fiskene på. Om jeg skal lave sådan en låge, eller måske sådan en lille platform ud, hvor det er, jeg kan sætte den på. Men det er selvfølgelig lidt svært nogle gange. Jeg skulle lige til at sige, hvor er mine fiskene? Jeg kunne ikke se dem. Men jeg tror jeg også... Og de der puffers, dem skal man passe på med at puffe op, når det er, de sådan er hen ved kanten her. Fordi så stikker de bare af og kommer ud igennem. Og jeg har allerede haft et par stykker, der er stukket af. Sådan der, Biriti. Du har en super sej sort... Tang, tror jeg, den hed, den der fisk der. Er det dine venner? Har du inviteret dem? Hallo, du skal ikke slå mig. Og kan jeg ramme dem? Du kan ikke ramme dyt derfra. Det ved du da, ikke? Jo, jeg kender dine skills. Hvad snakker du om? Prøv at se. Okay, jeg giver dig 5 diamanter, hvis du rammer en. Oj, tror den var altså tæt på. Operation dræb hunden. Operation dræb hunden. Nej. Aldrig, mand. Så heller dræb på. Torden, jeg ramte Phantom'en. 5 diamonds, nice. Tak. Der er diamanter. Du ramte jo. Var det mig? Åh, yes! Yes, mand! Præmien for at ramme. Kom der. Yeah! Woo! Marius Auctionarius. Jeg vil, ja. Så skal vi altså navngivet alle bøgerne, hvad er sådan? Ja. Der er 32 name tags med Marius Auctionarius. Hvad skal der ske? Sådan der. Marius Auctionarius. Marius Auctionarius. Jeg har taget noget jent igen, fordi jeg har den her flotte, lækre Silk Touch Diamond Pickaxe, der har 5 durability tilbage. Den har også Fidget 5 på. Jeg tror faktisk, jeg fandt den på et tidspunkt i sådan en endcaster, der var hernede. Og jeg har taget en Unbreaking 3-bog med, en Mending-bog og en Efficiency 4-bog med, sådan så jeg kan få Efficiency 5 på, og alt det andet gode, lækre noget, som jeg rigtig gerne vil have på. Men vi skal jo lige have slået nogle af bøgerne sammen, så til at starte med kan vi lige tage Mending og Unbreaking. Det koster lige 7 levels, så hvad koster det? På 9 levels koster det så at smække det på. Og sidst kommer til at koste en hel masse level for at smække det andet på. Men jeg har lige taget mine vinger i hånden, så de også lige kan blive lov til at blive repareret. Det larmer altid så utrolig meget, når man lige tager en omgang her. Men det smarte... Ej, jeg skulle tage Sweeping Edge med til min skarp fyrpunkt, som DK. Så gør det så meget nemmere at nakke de her. Det er alligevel en meget lækker lyd, den der, når man får XP. Ja, lad os lige slå de her to sammen. Så det var 9 styks. Og så skal vi have den her. Det koster så 14 styks. Og så skal jeg hen og have mentet den med mit mending her. Ej, jeg kunne også godt have taget mending med til de her andre nogen. Min worker pickaxe og sådan noget. Nej, skidt pyt. Vi skal have et godt navn til den her. Det er SubTV-man. Så hvis der er nogen, der ved en, så ved de i hvert fald, hvis det er. Og så får de i hvert fald lige mulighed for at SubTV-man. 3 weeks later. Hey V-man, vil egentlig have pranket dig, men synes, at din base er en stor nok prank i sig selv. Anders han har lige efterladt nogle søde skilte, hvor der stod, han rigtig godt kunne lide min base her. Faktisk siden sidst, og jeg siger jer, siden sidst er der gået rimelig lang tid, der er gået over en uge. For jeg har ikke rigtig haft tid eller sat tiden af til at spille ind, hvilket jeg faktisk er rigtig, rigtig ked af. Og det vil jeg gerne sige, det kommer til at ændre sig. Hej lille blæksprutte. Wow, du skal lige passe på, hvor du svømmer der, blæksprutte. Du har lige først svømme ind i mig. Men prøv lige at se, jeg har lavet nogle små ændringer på de her ting, eller på basen. Jeg har lavet sådan en ting, som den her ikke bare stod ude i luften. Og så har jeg fået sat lidt bund på det på den her, fordi før der kunne man jo se det der, hvad hedder de, lava blocks, som det var, jeg havde sat i. Øj, og der er fejl. Okay, vi tager, kom tilbage i fyret. Bang. Men hvorfor har du en fiskestang, makker?
Du skal altså ikke have en fiskestang i hånden. Du skal have en... Jeg troede vitterligt, der var en creeper lige der. Du skal have en trident, for jeg skal sælge den henne på det spritnye auktionshus. Men altså, jeg har også fået bygget her, som gør klar til en spritny udvidelse, som jeg ikke helt har besluttet, hvad bliver endnu. Jeg tænker måske, det bliver potion room af en art, fordi det er i hvert fald noget, jeg mangler, og der er plads til udvidelse herhenne. Men jeg skal også have lavet mig en stue, og et sted, hvor det er, at jeg kan være, når det er, jeg sådan set bare skal hygge mig og have det godt. Og nu skal jeg lige se, hvor blev min ene... Hvor i alverden blev min... Lagde jeg virkelig den her hernede? Det gjorde jeg. Vandgaffel. Jeg skal jo bruge min vandgaffel, for at kunne komme rundt. Og jeg skal også... Jeg skal eddermame ikke af med den der redskabskasse der, fordi så er jeg godt nok først og tabt. Jeg skal bruge min vandgaffel for at kunne komme rundt og flyve rundt. Og prøv lige at se det her. Anders K.J., som lige der var forbi at sige de pæne ord om min base der. Han synes, det var den flotteste base, han længere har set her. Så har han sammen med Josefine Elstyret fået ryddet deres område her for bygget noget. Og de har fået bygget en kæmpe vindmølle, ser det vist også ud til. Og jeg synes, jeg kan høre en kat. Men jeg kan ikke se en kat, så kan jeg vide, om den der kat, den er inde i muren. Det håber jeg. Er nogen, der vil have bygget et nyt vikingskib? Det, nå, det er også Anders og Josefine. Og så er der kommet en ny shop herovre. En, jeg er ret sikker på, at jeg skal forestille en tophat. Nej, jeg ved ikke. En top guldhat. Kan man komme ind, når man først åbner her? Det skal jeg lige være sikker på. Eller ud hedder det. Det kan man godt. Lad os se. En stack. 6 diger eller 4 diger års. Wow, så man kan virkelig få guld, hvis man vil. 6 diger. Skal vi ikke lige købe sådan en? Eller vent lidt. Jeg ved ikke engang. Jeg tror ikke engang, jeg har det. Det tror jeg faktisk ikke engang, jeg har. Til gengæld, så jeg lige, at jeg havde nogle emeralds. Bliver auktionshuset brugt? Nej. Og som sagt, så er der altså gået en hel uge siden sidst. Siden jeg optog det første. Det så i starten. Men jeg sad faktisk og tænkte på, om jeg skulle have mig nogle af de her skildpaddeæg, for dem skal man bruge på et tidspunkt, eller skal jeg i hvert fald bruge til en farm, jeg godt kunne tænke mig at lave. Men det kan være, jeg venter med at købe den i hvert fald. Det jeg ville her i spawn, det er, at jeg havde besluttet mig for, at vi skal have en ny shop, eller jeg skal have en ny shop, og der er kommet en ny shop mere. Sådan er det, når man ikke har været henne i super lang tid. Bimse. Vent lidt, hvad? Er det Bimse? Jeg er ret sikker på, at det er Bimse, der har lavet det her. Har han lavet sin potion shop om? Han fjernet sin potion shop? Der er slet ikke noget herinde. Okay, så hvad sælger han? Sælger han bare de der, ikke andet? Så han sælger de her for 55 diamanter. Jeg skal ikke bruge Totem og for en dying. Og Mummy har bygget en sandting klump derude med markedsplads. Hej. Kom tilbage. Det er det, jeg godt kan lide ham her, det er, at man bare kan bruge ham. Apropos zombier, der render rundt her, så sad jeg faktisk lige og tænkte på, kan jeg vide, hvordan auktionarius han har det? Hvorfor gør I ikke noget, ulve? I kan ikke bare stå her og glo, hvordan... At der render zombier rundt over det. Nå, ja, det er kun skeletter, de angriber. Det er faktisk rigtig nok. Yes, det er præcis som forventet. Marius Auctionarius, han er tot. Zombierne har været forbi. Til sundhederne, det var ikke fordi jeg regnede med, at han ville overleve så længe. Han overlevede ikke engang en episode, i hvert fald for mit vedkommende af. Men jeg skal altså lige, jeg går i gang med den shop. For herinde i Creative Verden, min egen Creative Verden, hvor jeg tit bygger ting, inden der jeg bygger dem inde på Pondus. Der har jeg lavet den shop, som jeg havde tænkt mig, at det skulle være. Den skal sælge fisk og bagte kartofler. Fish and chips. Og prøv at se her. Det her skal forestille en bagt kartoffel. Jeg tænker, nogen af jer, der sidder derude. Hvad? Jeg tænker, det ligner jo ikke en bagt kartoffel. Nej, det er fordi, der er fisk ned i. Nej, men prøv at se, der er bagt kartoffel heroppe, og så er der smør her i midten, der glider ned ved siden af. Men jeg har faktisk besluttet mig for, at den her, den bliver godt nok alt for stor, alt for besværlig at bygge. Det er okay med en lille shop. Men jeg har en anden idé. Det skal være en meget mindre bakkartoffel og en meget mindre fisk. Til gengæld, så vil jeg faktisk lige bygge den her i en kreativ verden. Og så vender vi tilbage, når det er, at jeg lige har fået bygget den. Så jeg lige kan vise frem, hvordan det er, jeg havde tænkt mig, den skulle se ud. Så er den her en minimalistisk udgave af den her store shop, som I kan se. Så er den her faktisk... Jeg er faktisk rigtig tilfreds med, hvordan den her er kommet til at se ud. Meget mere, end jeg lige umiddelbart havde forventet. Mm-hmm. Det kan godt være, at jeg kommer til at lave nogle små ændringer, men som I kan se, så er der stadig en fisk i toppen, ligesom der er herovre. Til gengæld så er den meget mindre. Det, der var i den her herhen i forhold til den anden, det var, at der naturligvis var ovne, så vi kunne smelte ting. Men i og med, at jeg har bygget det der smelterum i basen, så er der ingen grund til det
Og den sælger stadig de samme fisk. Der er nogle kogte, jeg kan ikke engang, kort hedder de, og laks, og naturligvis kartofler. Altså fish and chips. Jeg ved godt, det er ikke rigtig chips, men det er kartofler. Stadig, det er godt nok, i hvert fald. Og så det kommer så til at være fyldt op hernede, og det skal vi så have solgt for. Jeg tror ikke engang, jeg kommer til at tage diamanter for det. Jeg tror faktisk bare, det bliver jern, fordi jeg vil rigtig gerne have jern. Jeg bruger jern rigtig meget i min base, men jeg har stadig brugt smør, der smelter ud over. Til starten ville jeg overveje, at faktisk fisken skulle hænge sådan ved siden af på sådan en slags fiskestang. Men jeg fik lavet sådan en lille minimalistisk version af den her fisk, som jeg faktisk blev rigtig, rigtig tilfreds med. Så derfor har jeg simpelthen valgt den. Altså det er numsen der, som I kan se. Altså det er enden af finden der. Eller hvad man kalder den. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad er inden. Jeg tror bare, det hedder en finde faktisk. Ja, og så naturligvis kroppen. Og så et lille bitte stykke af hovedet, der stikker tilbage der i hvert fald. Men den her, den skal så bygges inde på selve serveren nu. Og det bliver jo lidt svært. Fordi jeg skal bruge de her orange terracotta, og jeg skal bruge de her, som er smooth red sandstone. Det ved jeg ikke engang, om jeg har. Og sidst, men ikke mindst, skal jeg bruge jungle prank planks. Pranks. Ingen pranks den her episode. Okay, Andersen kom lige med den der, hvor han kom og lavede en lille prank. Og så igen, jungle trapdoors, som måske kan være lidt svære at skaffe. Men altså, jeg ved godt, hvor der er jungle, så det bliver faktisk ikke noget problem. Okay, så jeg kan faktisk se, at der mangler noget lys heroppe. Har jeg nogen fakkel? Jeg har en fakkel. Perfekt. Og jeg har fået bygget den færdig, som I nok kan se. Sådan det. Okay, ikke 100% færdig, fordi vi mangler de her ting, der skal være aller forrest. Jeg har fyldt op. Okay, jeg er ikke 100% færdig. Kan jeg se, fordi jeg mangler lige nogle ting her. Det er mit lille minilager. Så vi skal lige have markeret her, hvor der er de her sådan der. Og så skal vi have nogle kartofler her, og nogle laks der. Og så skal de naturligvis vende pænt. Men jeg har nu fået bygget færdig, og jeg har fundet ud af, hvad prisen skal være. Jeg har besluttet prisen alt efter, hvad jeg har brug for. Jeg har faktisk brug for jern. Men folk skal da ikke have lov til, når de kommer herhen, så er det som regel med diamanter. De skal ikke have lov til ikke at få lov til at betale med diamant. Så derfor så har vi gjort sådan her. 64 styks. En diamond, eller... nu skal jeg lige finde den rigtige. Eller... 32 jern. Så de kan betale 64 stykker for en diamond, eller 32 jern. Og jeg håber, det giver mening, at de lige kan se prisen sådan der. Ellers er det sådan lidt synd. Måske skulle jeg også have gjort det på dem der, de der deroppe. Men altså, som I kan se, så er der rigtig mange cuts. Og de er på et tato, hvor det også fint med. Jeg har ikke kunnet fylde helt op. Jeg har stadig nogen, der koger over i mit kogerum. Og så har jeg naturligvis en lille bitte smule ekstra her til, hvis der bliver brug for det. Men jeg er faktisk pænt tilfreds med resultatet i sidste ende. Og som I kan se, jeg har lavet en lille smørvej her. Smøret, der lige spiller ud. Eller som jo egentlig er sand, men altså, det skal forestille smør, der kommer ned fra, hvad er det, en bagte kartoffel, som man spiser, nogen spiser det jo med smør. Og så ryger det, er fisken oveni, smæk. Og så er Fish and Chips butikken officielt åbnet. En lille ting, som I måske undrer, er det her. Og jeg fandt ud af lidt, at det kan godt være, at det bare mig, der ikke kan huske, hvordan man gør det. Men jeg kan altså ikke få fat på noget smooth sandstone. Det kan jeg kun sådan, bruge game mode eller commands til at få ind. Så derfor så brugte jeg bare det her, i stedet for, som er compact sandstone. Cut red sandstone er det der. Og det fungerede faktisk også meget fint, fordi der har en lille smule tekstur. Så har jeg løftet lyset. Man kan faktisk ikke se lyset, så det gør ikke så meget. Jeg synes, det lød som om, jeg kan høre en skildpadde, der snorker eller sådan noget. Og nu regner det, så det er jo bare vidunderligt. Men inden det er, vi lige slutter her, så er der faktisk noget herinde, jeg godt kunne tænke mig at købe. Og det er en ven med en torden joke hos den kære el. Mm-hmm. Og det er... Det kræver selvfølgelig lige, at jeg lige har nogle penge. Godt, han har den der. Hvad er det sådan en koster? 32 styk valgfri blok per vittighed. Skal vi lige sådan der. Skal vi købe den for 32 diamond blocks? Ja, okay. Det gør vi så.
Ej, er I sindssyge, mand? Jeg har lige fået tjent alle de der både ting til auktionen. Måske hvis jeg bliver rig på et eller andet tidspunkt. Ender Pearls kunne man måske... Jeg mangler lige akkurat to. Hvad har jeg ellers? Jeg har sponges, kan jeg se. Men dem vil jeg også rigtig gerne bruge. Og hvis jeg lige tager min... jeg kan lige tage den her blå kiste frem, for det er den, jeg har tænkt. Grassblocks. Dem kunne man tage. Sand. Jeg tror ikke, han har sand. Har han brug for sand? Nej, han har sand. Nej, jeg mangler lige akkurat en glaspæn. Ellers kunne jeg så give ham glaspæn. Hvad? Vi giver ham... Og 32 stykker, ikke? Vi giver ham grassblocks. Og det er ikke fordi, jeg vil være nær i, faktisk. Hvis jeg havde råd til de der diamanter der, så havde jeg givet ham dem. Men den her torden V-man joke, den er faktisk skrevet af mig. Alle børnene sopper til værsinger, undtagen Morten. Hans YouTube-navn var Torden. Fordi det er Torden ikke subscribe til mig. Ej, det ved jeg faktisk. Det er okay, hvis han ikke gør. Men i hvert fald, alle jer derude, hvis I ikke allerede gør det, husk at subscribe. Vi er på V-man, så kommer der meget flere pontus. Det lover jeg i hvert fald. Og så skal vi lige have pakket sammen her. Og have gjort den her, den skal gemmes styrbart herinde. Vi skal også gemme de her andre kasser, som vi har. Lad os lige putte alle chokkerbokser herinde i. Så er de i hvert fald gemt godt af vejen. Jeg skulle lige til at tage den der ender chest, men det er altså ikke lidt mening. Rip auktionarius, Marius auktionarius. Det var ikke længe, han holdt, ærligt talt. Det bliver udmærket, Torben, det her. Ja, det må man sige. Jeg kan altså godt lide det. Vi skal altså også rydde op efter os. Jamen, det er sådan byggearbejde. Der er altid lige noget, man ikke sådan kan fjerne. Byggerod. Okay. Ups, det var meningen, at jeg skulle titte der. Men i hvert fald, Torben, vi har fået lavet en rigtig flot auktionshus, og det er netop sådan, at det første item allerede er blevet sat til salg. En trident. Ja, en meget, meget pæn trident endda. Ja. Og her, der er en budbog. Ikke forvekslet med Buddha. Det er en budbog. Og der står nogle ting i. Der står en trident, der sælges af Versingers start auktion af i dag, som er for et dag siden i forhold til, hvornår I ser video. Og slut dato, og hvad tid den slutter på. Og så folk, de kan så byde. Startbud er 30 diamanter, og så kan de skrive på næste side. Der kan de så skrive, eller der skal de skrive, hvad deres navn er. De skal skrive, hvad dato de har budt den, og hvad klokken var, da de budte, og prisen. Og så må man sådan set, hvis man er passet... De må ikke signe den. Torden, fordi så kan de ikke... Så kan jeg jo ikke skrive i den bagefter, så kan jeg jo ikke bruge mere, jo. Du kan lige få lov til at se. Men det er fantastisk. Så står der sælger og værsing og starter og slut og budnavn og pris. Ja. Det er netop, spændende, netop. Du må selv proppe den igen. Det er din budnavn, lige pludselig. Okay. Sådan der. Og så har vi også fået sat ham der, Marius Auctionarius, op, jo. Marius Auctionarius. Bedste navn. Og så har vi lavet en auktionsinstruktionsbog til, når folk de kommer hen og tænker, hvad, jeg vil gerne auktionere, det er noget. Ja. Og der er så på side 2 står alle sælgerreglerne, hvordan man skal være sælger. Og skriv på, eller på side 4, der står så, hvis man er køber, hvad man skal gøre. Ja. Og så er der så også reglerne. Så sælgere, Torben, de må godt fortryde, medmindre auktionen er afsluttet. Så hvis jeg gerne vil beholde min trident, så skal jeg gøre det, inden det er, jeg har skrevet min afslutningsdato. Nå, ja, okay, ja. Jamen, jeg vil, ja. Og man må ikke aflægge bud for andre. Ja. Så det vil sige, jeg må ikke gå ind og sige, Torden betaler 200 diamanter. Nå, så jeg må ikke komme hen som værsinger, eller som køne og sige, Torden, han betaler lige 200 diamanter for den. Og så går igen. Nemlig. Ja. Nemlig. Det er sådan noget køne kunne finde på, 100 p. Ja. Det tror jeg på. Skal du være sød ved de andre? Du må ikke byde efter auktionen er afsluttet, og ingen misbrug af den kære auktionarius. Ja. Man kan ikke komme op. Nej, man kan ikke komme op. Okay. Jeg er dog lidt bange for en ting, hvad jeg siger, og det er, at han dør af en eller anden zombie eller noget. Så bliver han jo til en zombie. Og så er det... Nå, så er han jo bare sådan en... Så er han jo bare en udvidet version. Rift da. Nå, jamen det er da meget godt. Men det er gratis for alle de andre at bruge auktionshuset lige så tosset de vil. Der står godt nok mange regler. Ja, jo, perfekt. Pointen med auktionshuset er jo sådan set, at så kan folk sælge, hvis de bare lige kun vil sælge en enkelt ting. Så de er fri for at sætte deres helt egen shop op, hvor de sælger bare en enkelt ting. Det må de godt, hvis de vil. Men hvis man lige får et side item, for eksempel en trident, man gerne lige vil sælge, så kan man lige sælge den her.
Men ja, hvis nogen så kommer og stjæler den, så er det selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Men altså, hvis man nu for eksempel har... Du har, Torben, du har en hel kiste med dirt, ikke? Jo, ja. Dårligt eksempel, fordi trending sælger dirt. Men i hvert fald, så kan du jo faktisk gå hen og sige... Jamen, sælge en hel kiste, og så prisen og sådan noget. Yes, jeg vil gerne sælge en hel kiste, bum. Ja, og så kan man sige, at jeg har mulighed for at købe dirt. Ej, det er meget dirt, det der. Jeg nubber lige to, så... Sådan. Ej, du tager mig dirt. Du tager mig dirt. Det bliver lige 3 diamanter. Så, du skal selv polere dem. Jeg fik aldrig de der 5 diamanter tilbage. Nej, det gjorde du ikke. Det snakker vi ikke om, synes jeg nok. Nej. Men altså, jeg synes, altså, det er ikke fordi, det er et mesterværk som sådan, vi har bygget. Det er jo bare et hurtigt lille auktionssted, hvor det er, Marius står, kom og køb, Trident til salg. Ja, der er ikke noget ekstra nat over, men det er okay. Det er pænt til det skal bruges til. I den størrelse, synes jeg. Ja, helt klart. Klar. Okay, jamen altså, det var super hyggeligt at få bygget. Jamen, det var fantastisk, hvad? Ja. Nu skal vi se, om vi kan ramme hinanden. Du skal blive stående. Du får et bud. Kun kaste op i luften, er klar? Jamen, jeg kan jo ikke kaste op i luften. Har du ikke en... Hallo, du rykkede dig? Jeg sigte efter, hvor du stod før. Nej, men det er fordi... Det, jeg havde ramt dig. Hvor du stod herhenne. Du har ikke ramt... Hver siger han dårlig til at ramme. Han rammer ikke noget sådan. Nu skal jeg lige vise dig, hvordan man rammer. Jeg har altså andet at lave, men... Nå. Nu skal jeg vise dig, hvad jeg siger, hvordan man rammer. Ja, jeg står helt stille. Åh, nej. Men det lignede, jeg samlede den op, faktisk. Men, så, nej, stop se, jeg nu sagde, det der! Jeg sagde, at jeg kunne ramme dig, jo. Det gør altså det var det, jeg sagde. Ja, det gør meget ondt. Det gør det da, men jeg ramte. Okay, nu kommer jeg faktisk lige i tanke om det. For eksempel, hvis man har en masse bøger, enchantment. Man kan jo sælge en flamebog, for eksempel, hvis man har det. Eller hvis man har hvis man nu laver en helt vildt god bue, og man ikke gider lave sådan en helt shop bare for at sælge en bue, så kan man bare sælge det der. Altså. Ej, det var faktisk en meget god idé. Eller man har været i end, lootet et godt svær, eller sådan noget, ikke? Who knows? Jo. Ja. Du skal ikke rykke dig! Jeg står også helt stille. Au! Stop. Ja, så har vi allerede balladen. Så har vi allerede balladen. Går han efter, vel? Ja, det gjorde han, men... Eller din seng, skal du ikke have den med, eller hvad? Eller gik han efter dig? Jeg tror faktisk, det er din seng. Jamen, så tager han bare. Det ved jeg ikke. Ej, Torben, prøv lige at komme herhen. Det lignede lige et øjeblik, troede jeg, at det der får havde fået lam. Wow, så er det bare kyllinger. Så var det bare små kyllinger. Ja, okay. Så, fortæl. Torben, den er galt igen. Der er en... Kan jeg få en trident her, Torben? Nej, du får ingen trident overhovedet. Jeg tror, jeg kutter. Du kan lige våge på at tage den. Fra mig, Torben. Ej. Jeg skal, videre. Nu. Og så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi jeg altid må se med. Det tordner. Hvilket betyder, at vi kun er gået på creeper-hovedjagt. Jeg har allerede... det var så rigtig godt ud, det der. Jeg har allerede solgt et enkelt creeper-hoved for 32 diamanter og 10 skubber. Så det kunne egentlig være fint. Anyway, tusind tak, fordi I så med alle sammen. Jeg vil gerne sige, at vi ses igen næste video. Vi ses på gensyn. Hej.